jeg rundt i den her fantastiske by, Plekstrup. Jeg har lavet en aftale med nogle spejdere om, at jeg kan få lov til at følge dem rundt på deres hike her i denne dejlige by, Plekstrup. Som I kan se, har jeg jo taget noget vandretøj på, fordi man kan aldrig vide, hvad der sker i sådan en utrolig by som Plekstrup. Der er en masse nye og spændende oplevelser hver dag, så det er godt at være klar til lidt af hvert. Jeg er nu på vej hen til de spejdere, som jeg skal være sammen med indtil i morgen. Det bliver spændende at se, hvad for nogle oplevelser de har planlagt, og hvad for noget udstyr de har med. Halløj! Hej, hvad går det? Det går rigtig godt! Hej! Vi har et tørklæde til dig, så du kan følge mere velkommen. Tak! Og så har vi pakket noget bagage og noget udstyr til dig, Ja, som du kan gå med, hvis du vil. Ja, det ser da rigtig dejligt ud. Ja. Jeg har nu fået tasken ordentligt på, og vi er på vej hen til det supermarked, hvor vi skal købe vores aftensmad. Her er vores lokale spar. Det her vi køber alle de ting, vi sådan har brug for i hverdagen. Nu er vi på vej hen til det sted, hvor vi skal sove. Vi har fået købt ind, og vi er super klar til at tage ud og overnatte i den vilde natur. Spejderne er på stranden. De har gået langt, men er snart ved at være ved deres overnatningssted. I er sikkert alle sammen helt klar til at sove efter sådan en lang og udmattende tur. Deres tæer gør ondt, og de er fuldstændig klar til at hoppe i poserne. Jeg vil vædde med, at de kan sove helt ind til i morgen, dejligt og trygt. Jeg har nu været med spejderne rundt siden i går, og fulgt dem i deres dejlige by Plekstrup. Jeg har set, hvordan de har arbejdet sammen, og hvordan de har hygget sig, og fundet ud af, at alle borgere her er rigtig, rigtig venlige. Det har været en dejlig tur, og jeg har lært en masse om den her fantastiske by og de her fantastiske mennesker. Det er helt klart et sted, jeg vil flytte til. Min konklusion er, at Plekstrup er en fantastisk by. Du kan sagtens flytte hertil med børn og familie og alt sådan noget. Det vil du aldrig fortryde. Vi har nydt dit ophold ekstremt meget og blevet mega gode venner. Plekstrup er en utrolig by. Du vil virkelig glip af noget, hvis du ikke tog denne her by med i dit samfund, med i din hverdag.